Havde lærerne større magt før i tiden frem for i dag? I kraft af at lærerne dengang kunne udføre fysisk straf over for eleverne, gjorde det, at der var en del mere respekt over for lærerne. Dengang var lærerjob også et job med pragt, og man var højt set af samfundet. Og derved blev lærerne i deres egen profil meget magtfulde på grund af ordets kraft. Ordets kraft. Kan du uddybe, hvad du mener med det? Lærerne var som sagt i højt i samfundet, og derfor var der ikke mange, der kunne sige imod, eller føle ret til at modvise, hvad de end påstod. Derfor blev børn opvokset med, at man aldrig kunne sige lærer imod, og hvad de sagde, kunne kun være rigtigt. Okay. Hvordan mener du, at familien påvirker elever nu, frem for hvordan de gjorde før i tiden? I dag er eleverne blevet afhængige af deres egen handlekraft. De har allerede en tidligere lidt billede af, hvor de vil stå, når de bliver voksne. Altså deres familie lægger ikke noget pres på dem, eller presser dem i en retning, som de har valgt, som familien har valgt. Hvorimod dengang før i tiden var forældrene nærmest den handlende kraft i deres børns liv. De valgte skoler for dem og forventede høje karakterer. Børn skulle bare gøre, hvad der blev sagt, og arbejde hårdt, når der skulle arbejdes. Jeg vil sige, at indsatsen fra eleverne har ændret sig. Altså noget ændrer sig, ja. Men man kan ikke sige den ene eller anden vej. Fordi der er blevet mange forskellige uddannelser og jobs. Og i kraft af, at der er blevet større viden fra elever om de forskellige uddannelser, har gjort, at de er blevet sorteret ud på de uddannelser, de gerne vil være i, altså det, de er interesseret i. Det skal dog ikke nægtes, at indsatsen på skolebænken godt kan være faldet. Og uden tvivl, som for eksempel i gymnasiet, er det så ikke alle elever, der er dedikeret til det, de har meldt sig til. Før i tiden var der kun to valg. Altså, det var indsats eller blive smidt ud. Der var en hård straf.